bortset fra det, det er jo bare en tråd. Det er jo ikke en mandetråd. Ja. Så når der står, at den er fanget ude i bossen, så er det fordi, at det er mennesket mellem disse områder, altså en boss. Jamen så kan vi godt, at det er misse. Det ord er ligesom bedre. Ja, det er ligesom et meget, det er også det, der hedder på det. Ja, som det er det varme. Og så er det fejl, og så er der nogle temperaturer, der er varmt, og det er fejl, og det er godt, det er så når det er varmt, så er der ikke nogen grund.